alarmen går klokken 7 om morgenen, hvor jeg så bare gør klar til dagen, stille og roligt, laver min daglige morgenrutine, for tøj på og sådan noget. Og så møder jeg med nogle veninder herude foran Skalvide, hvor vi så samlet går hen til morgenmad. Og så sidder vi lidt derop og spiser noget mad og hygger lidt, lige vågner. Vi går normalt fra morgenmad omkring klokken 8, og så er vi til 10 minutter over 8, og så starter skoledagen. Vi har ligesom blandede klasser på gymnasiet. Det er ikke sådan, så kostskoleeleverne de kun sidder sammen i en klasse, og dageleverne sidder sammen i en anden klasse. Det er samlet klasse, og jeg føler, at vi har et ret godt forhold til hinanden på tværs. Og så er der frokost. Det foregår i hovedbygningen for kostelever. Der spiser vi i spisesalen. Så her i kantinen Skalvide, der spiser dageleverne. Men det er ikke ensbetydende med, at man ikke som kostelev også kan spise i kantinen. Så har du typisk et modul eller 2 mere. Og så mødes jeg ofte op med dagselever igen fra min klasse, og så går vi så til de sidste timer. Og så når man er færdig med skole, så er det jo lidt forskelligt, hvad man så laver. Enten er du sammen med nogle venner, eller opholder sig i fællesstuen. I fritiden kan man jo komme tilbage på værelset, og man kan lukke sin dør, hvis man har brug for det. Og så har vi aktiviteter. Omkring en time fra man har fri, så alle ligesom kan være med. Det er både for dagelever og kostelever, så der er en god blanding af folk. Der er alt muligt. Der er basketball, volley, fodbold og fri billedkunst. Alt muligt. Jeg går for eksempel til pigekoret, og det er super hyggeligt. Jeg har mange venner for de forskellige 1. G's klasser og 2. og 3. G'erne, som jeg kan snakke med alt det her. Man er bare hele tiden med sine venner, så man kan ligesom gøre ting meget nemt sammen. Så om aftenen efter f.eks. basket eller volley, kan man selvfølgelig lige nå på værelset, komme i bad, skifte tøj og sådan. Og så mødes man måske med nogen og følges til aftensmad. Det er virkelig hyggeligt, og altid lækker mad. Normalt varm mad, men der plejer at være forskellige salater, så det plejer at være meget forskelligt. Og der er normalt altid noget, man godt kan lide. Alle på kostskolen har deres eget værelse. Man kommer ligesom ind i sådan en lille entré, hvor vores skole står, og så deler vi bad og toilet. Det er ens eget, og ens roomie har slet ikke noget med det at gøre. Man bor ikke sammen på den måde. Altså det der med, at jeg har mit eget, og jeg kan selv skabe noget fokus, hvis jeg har brug for at lave lektier, eller gerne vil se en film, eller sove tidligere. Har vi det der læsero, hvor man skal opholde sig på sit værelse, og så får man tid til at lave de opgaver og lektier, man har for. Det er ikke sådan, at der er en hel masse andre på skolen ude og lave en masse ting. Alle sidder ligesom og laver lektier, så man går ikke glip af noget. Og så har man lidt bedre mulighed for at fordybe sig i sine opgaver. Og kostskolen, den lærer ligesom også en at tage ansvar, fordi der er ikke nogen, der står og siger, nu skal du lave lektier eller sådan noget. Det bliver der bare forventet på skolen. Men du får ligesom rammerne til ligesom at have tiden til det. Det er i hvert fald en stor hjælp for mig, når det kommer til lektier og skole og sådan noget, fordi så ved man, at alle sidder på sin værelse. Man går ikke glip af noget, man kommer ikke til at være bange for, at føle sig udenfor eller noget. Så mødes man også med sine venner, og så sidder man også og laver lektier med dem eller afleveringer. Det er også rigtig hyggeligt lige at sidde sammen med en kop te eller andet, og så sidde og knokle. Og efter jeg har lavet mine lektier, så plejer jeg at tage ud sammen med mine venner. Vi er meget tit nede i fællesrummene og spiller kort, eller ser film, eller sidder og snakker sammen, og det er meget hyggeligt. Vi har vores hverdagscafé, som åbner kl. 8, hvor du kan komme ned og få noget lækkert mad. Og nogle gange laver vores kostlærer nogle arrangementer, så der kan være filmaften. Der er altid et eller andet hyggeligt at lave. Der bliver klokken så 10, og der er nattero. Nattero, det er kl. 22.15 for 2.G'erne. Det er kl. 22 for 1.G'erne. Der skal der ligesom være ro. Man skal være på sit værelse, så kommer der en husvagt, som skifter lidt fra uge til uge, som kommer rundt og tjekker, om alle er her. Og så skal der bare være ro, så kan man gøre lige, hvad man har lyst til.
bare ind på værelset.